bare frem, så vi skal på. Martin, jeg synes, I har ret godt fat i dressuren på den der. Og jeg har. I har. Ja. Hvor den der hedder løsner op. Hun var fin i går, så var hun fin i dag også. Det er rigtig godt, at acceptere, at du kan holde hånden der, så skrider du frem til hånden, ikke også? Så også, at når du vender den, for eksempel rundt imellem springene, eller op på et spring, at den følger din hånd. Shit, tak. Så drejer. Ja, så du holder den travlen, så det er hele tiden. Og det er også det, jeg mener, med det dressur, I laver, så får du også flyttet meget mere fokus fra tøjlerne og så ned i benene, ikke også? Og så uanset hvad du laver, så sørg for, at dit sæde og din sæk, det hele tiden flyder frem i bevægelsen. Jeg vil gerne vende ud til højre, ikke også? Så ret op med udvendige ben og tøjle. Du hele tiden retter i lige. Udvendige ben. Ja. Ikke at galopere lige ud. Det er på tide, du lærer det. Ja. Ikke? Brug højre ben ud, ja. Så hold galop imens du drejer. Ja, galopere. Så ja, nemlig. Du kan prøve at se her en gang. Du er i gang i også panelet. Prøv at se her, Martin. Hvis du for eksempel du kommer op af her, ikke også? Det er et typisk problem for dig. Du kommer op af her. Skal du... Det her her. Spring op. Og stille stille. Arm med på hånden. Ja, videre. Og så sidde stille. Og væk med hånden. Og op på siden.